Hej, Christian fra Svendborg Tidende. Jeg står på Lundevej, lige midt i Svendborg. Herovre på den anden side, der ligger ejendomsmæglerfirmaet Storm & Dubur. Jeg skal ind og tale med Jeanette og Jens, som ejer virksomheden og som er ejendomsmægler, om hvorfor at det ikke kun er i påsken, man skal sætte sit hus til salg. Kom med. Jeg er nu kommet indenfor hos ejendomsmæglerfirmaet Storm & Dubur. Jens og Jeanette, de står her bagved, og de er klar til at fortælle, hvorfor er det, at man også skal sætte sit hus til salg på mange andre tidspunkter end lige påsken. Jamen det skal man jo også i påsken, men man kan også sagtens sætte sit hus til salg på alle andre tider af året, fordi der handles faktisk ejendom hele året rundt, også til jul, også hen over vinteren. Så man skal altid bare sætte sit hus til salg, når man har behov for at komme af med det. Og jeg vil lige supplere med, hvis du sætter hus til salg i påsken, det vil vi selvfølgelig være glade ved, men så risikerer du måske at drukne sammen med alle de andre, fordi alle vil have deres hus til salg i påsken, og så kommer der så meget op, så er det måske bedre at være lidt før eller lidt efter. Så tænk over det. Danmarks Riviera er der nogen, der har kaldt Svendborg, og det er jo fordi, at det er helt særligt at bo i Svendborg og flytte til Svendborg. Kunne I ikke sætte lidt ord på, hvorfor er det helt særligt at flytte til Svendborg? Svendborg er bare en dejlig by at bo i. Vi har masser af dejlige mennesker, som er med til at gøre Svendborg så dejligt at bo i. Det er jo det aktive byliv, vi har hernede, gågademiljøet. Det er det kulturelle liv, vi har hernede, som er en af de helt store motorer i, at folk synes, at det er dejligt at bo her. Man kan gå direkte fra gågaden ned og bade ned ved vandet. Du kan gå ned og tage din båd. Jamen, du kan det hele her. Og vi har skov ved siden af, by og vand. Det er bare det bedste sted at bo. Og så skal folk huske at handle lokalt, så vi kan bevare vores gågademiljø og det hyggelige købstadsmiljø, der er her. For hvis vi ikke har det, så kan vi heller ikke sælge jeres huse. Husk det. Således fra Storm & Dubur på Lundevej i Svendborg. Tak skal I have begge to.